Velkommen til Danmarks Frie Fjernsyn. Vi står herinde ved Kuben, hvor vi optager live fra i øjeblikket. Og Kuben ligger inde på Nytorv, som ligger lige på Strøget i København. Hvis man har lyst til at være med, så kan man bare komme ind og deltage. I dag er den 8. maj 2021, og der har vi børnetv herinde fra kl. 12 til 15, og efter kl. 15 er der voksentv herinde. Kuben er en kunstinstallation, som vi har fået lov til at opstille af Københavns Kommune. Det er et forsøg på at bringe en bedre livskvalitet ind i folks liv, og forsøg på at få folk til at leve det bedst mulige liv. Vi er en familie på 6 personer, som der er engageret i Danmarks Frie Fjernsyns børne- og unge-tv. Og deres børne- og unge-tv er baseret på at få livsglæden tilbage hos børnene. Og vi har en kanal på Danmarks Frie Fjernsyn, hvis man går ind under børne- og unge-tv. Så har vi også en hel side på Kuben, hvor man kan læse lidt om, hvem der er med i det. Det er os, som hedder Skovserne. Og Skovserne er 4 børn og en mor og far, som der laver en hel masse sjove ting og elsker læring og elsker kærlighed og frihed og at man kan få lov til at udfolde sig så meget som overhovedet muligt i sit liv, uden at man selvfølgelig griber ind i andre folks frihed til at udfolde sig. På vores kuppe kan man se en masse fine ting omkring fjernsynet. Og står her, at Danmarks Frie Fjernsyn vil gerne modvirke konflikter imellem mennesker. Og det får man, hvis man har ytringsfrihed, og man ikke har censur, og at man forstår at lytte til hinanden, også selvom man er uenige. Det er meget vigtigt, at man lærer helt fra barn, at du har en mening, og jeg har en anden mening, og det er helt okay. Det vi så har er også en hel masse konkurrencer, hvor at man kan sende, hvis nu man er rigtig dygtig til noget, det er også noget, der kan give noget livsglæde. Det er, at man er rigtig god til for eksempel at danse, eller tegne, eller synge, eller noget, hvor man gør noget, som man tænker, jeg er rigtig god til det, og det gør mig rigtig glad. Så kan man lave en lille film af det, som man er rigtig god til, og så kan man sende det ind til Danmarks Frie Fjernsyn, og så kan man være med i en konkurrence om præmier og om at få vist sin film på Danmarks Frie Fjernsyn. Vi er et panel af 4 børn, som der bedømmer de ting, som bliver sendt ind. Det handler for eksempel om sjov, hygge, ligeværd, respekt, menneskelighed og at lære noget. Vi har nogle programmer, som der hedder sjov med stop motion, DIY, jeg vil sige gør det selv. Vi har livet er magisk, det er noget med naturvidenskab at gøre. Vi har noget om årstider og traditioner, som er sådan også igen med naturen at gøre, men at have et forhold til ens årlige fester og sådan nogle ting, der kunne være sjovt at lave. Vi har et program, der hedder Lær at læse med Martha, som kommer i gang på et tidspunkt. Vi har også et program med Martha, som hedder Teatersalen. Martha er vores ældste barn, den ældste ud af Skovserne. Og der kommer sådan nogle sjove film, alle mulige sjove idéer. Der er lige kommet en ud, en karatefilm, som er en sjov film, som Martha har lavet. Og så er der også computerspil med Charlie G., som ikke er en af Skovserne, men som også er med. Der alle børn kan faktisk skrive ind, hvis de har lyst til at være med til at arbejde med på, hvis de har en god idé til et program eller noget, som de gerne, der ligesom passer ind i denne her sådan, idé om at formidle et positivt budskab. Så står der en lille smule om de forskellige børn herovre. Fjernsynet er lavet af børn i alle aldre, så der står lidt fortælling om, hvad de kan og hvad de laver til daglig. Så har vi også noget om, er det særlig smart at lave endnu en tv-kanal, eller er tv kun noget, som manipulerer os? TV kan jo også godt være noget godt, men det kommer jo meget an på retningen og indholdet, og om man censurerer det, og om man har en positiv tilgang til det, som ikke kun bunder i seertal eller at tjene penge. TV kan jo også formidle viden, livssyn og læring, men det kan faktisk også være noget, der formidler propaganda, manipulation og ensretning. Det kan også være med til at tilbageholde viden. Når man er barn eller ung, har man brug for at danne sig sit eget indre billede af verden og en evne til at manøvrere i en verden af information, som man bliver bombarderet med dag ud og dag ind.
massemedierne interesseret i at få så mange seere som muligt, da det skaber størst overskud, og statsmedierne er styret af den siddende regering. Og de kan tit falde i den angstfremkaldende genre, fordi det trækker flest seere. Danmark Frie Fjernsyns mål er at formidle glæden ved livet og give håb og glæde til børn og unge. Det er en måde at lære at manøvrere mellem godt og ondt. Hvis man vil læse mere, så kan man komme ind og kigge herinde på kuppen. Der er en masse god information omkring, hvordan man kan oplyse sig om, hvad der foregår i samfundet, og om, hvordan man kan være med til at skabe sit eget gode liv.